For alle, der arbejder med pumper, er det nye Grundfos e-Academy et praktisk og let tilgængeligt værktøj, som øger din produkt- og applikationsviden, fremskynder arbejdet og gør en reel forskel på bundlinjen. Og så er Grundfos e-Academy ekstremt brugervenligt. Du går ganske enkelt online, vælger et emne og laver opgaverne ved at gennemse korte videoer og læse præsentationer og artikler, som du downloader. Det hele sker i dit helt eget tempo, og i den rækkefølge, du selv vælger. Fra din smartphone, tablet eller computer. En kort quiz afslutter hver opgave og fremmer din læring. Hvis du gennemfører 4 quizzer, kan du vælge mellem flere forskellige præmier. Med Grundfos e-Academy får du repeteret din tekniske viden, du øger dit kendskab til pumpe- og anvendelsesområder og bliver i stand til at løse problemer og træffe bedre beslutninger i dit arbejde. Maksimering af din kundeservice, din produktivitet og din indtjening. Ved at arbejde målrettet med e-Academy-emnerne styrker du generelt dine kvalifikationer som kundens foretrukne rådgiver. e-Academy er tilgængelig online allerede i dag. For at komme i gang skal du blot gå til Grundfos hjemmeside for at starte din læring.